Nå, så er vi kommet til dagens Lorcana-dæk. Og jeg snydt lidt. Jeg har åbnet siden. Så vi prøver at se, om vi kan få et eller andet lækkert i dag. Jeg glemmer altså, der er den her i bunden. Sådan der. Jamen altså. Jeg ved ikke, om I har nogen yndling til de her kort her, men jeg er selv fuldstændig sindssyg med far. Og jeg har faktisk også trukket ham. I sidste uge, der åbnede vi nogle troves. Og der fik vi et sindssygt flot far-kort. Jeg kan lige prøve at vise det bagefter. Men lad os prøve at starte med ham. Se, hvordan det går. Det kender vi. Det er regler. Ja. Jeg tror godt, at I kan huske min stemme fra sidste gang på Pokémon. Det var jo dem, jeg sidder lige og spiller det nye sæt af Pokémon, og vi har fået at vide, at Grisling, som når det er, hun lige fjerner dem, at den er Grislingen god. Jeg lyder sjovt, men det er den, åbenbart. Der var ret mange locations i den her. Der var ret mange. Men så lad os da bare prøve at åbne en Grisling. Sådan der. Og jeg ved ikke med jer. Jeg har ret mange regler efterhånden. Ej, Jago. Yes. Ej, han er nice. Lady Marian. Gizmo Suit. Webby. Milo Thatch. Miss Bianca. Gianna's Palace. Kit Cloud Kicker. Rise of the Titans. Merfolk. Magica Dispel. Wow. Den er faktisk ret nice. Jeg ved godt, det er bare en common, men den er ret fed i shiny. Nice. Så prøver vi en mini. Se om det holder, hvad de lover. Der skulle jo gerne være fire legendaries per pakke. Men lad os nu se. Captain og en Helga Sinclair. Nutzy. Skippy. Joshua Sweet. Scrooge McDuck. Friartuck. Maui. The Bare Necessities. Det er faktisk, altså jeg har virkelig set mange videoer på nettet åbne den her Churnabog. Det er første gang, jeg får den. Which is nice. Jeg må hellere lige lægge det ordentligt her. Og hun came Zeus i en holo. Nice. Næste. Glemmer at tage de her to væk hver gang. Sådan der. Og vi har en Jago mere. King Louis. Og en Robin Hood. Voyage. Flotsam. Captain Hook's Repair. It Calls Me. Dive Bomb. Rare Simba. Og en Sheriff of Nottingham. Det er også første gang, jeg får den. Og så har vi jeg er jo i gang med at prøve at se, om jeg kan samle de her titaner. Så det er jo super fedt, at jeg lige har fået en Lythos fra Hercules. Og at den er holo. Den lægger vi til side her. Den er nice. Det er en gemmer. Putter den lige her. Den ryger i mappe på et tidspunkt. Nice. Stadig ikke nogen legendaries. Så vi fortsætter. Det kan jo også godt være, der ligger en enchanted. Jeg sætter på at få en morph, fordi den vil jeg super, super gerne have. Så må vi se, om jeg kan få det. Repair og en Mickey Mouse. Billy Bones. Skippy. Kedar. Ved I, hvad der står dernede? Altså nu har jeg set sindssygt mange openings af de her videoer og sådan nogle ting. Der står Welcome to the Inklands på atlantiansk. Så ved I det. John Nani. Der har vi jo en Jafar mere.
altså, han kan bare et eller andet. Altså, det... The boss is on a roll. Første legendary. Vi fik Perdita, Devoted Mother. Hvor fint. Og en hollow hedder det. Webby Wanda Quack. Så vi tager første legendary herover. Så kan du stå der, Perdita. Nice. Vi prøver jeg far igen. Væk med rules. Og en Pua. Voldor. Helga Sinclair. Nazi. Airfoil, dem har jeg så mange af fra de der troves, som vi købte. Orwell. Mountain Nui. Trigger. Thaddeus E. Clang. Og en Pluto. Rare Pluto. John Silver. Og en Hollow Prince John. Uncommon. Den er også meget nice. Jeg kan godt lide Robin Hood. Jeg synes simpelthen, det er så sjov en film. Så det er mega nostalgisk at kigge tilbage på de her kort. Elsker det. Jeg ved ikke, hvor meget jeg kommer til at få det spillet, men kortene i sig selv er bare mega nuttet. Ej, altså prøv at se. Der er virkelig, jeg synes, altså retfærdiggør det kan jeg ikke helt finde ud af, om det retfærdiggør det. Jeg synes altså, den er mega flot i holdet. Så den får lige lov til at ligge der. Distract. Eeyore. Akrabar. Det er også en first timer for mig at få den. Zazu. Og så har vi Mr. Snoops. Pluto. Og en Genie. Mr. Smee. Ghost of the Giant. Og en Stitch. Og Peter Pan i hollow. Den er egentlig også meget pæn. Vi fortsætter. Det er jo meningen, der skal være, statistisk set skal der være 4 legendaries i et display. Der er aldrig nogen, der er ikke garanti for de her enchanted. Det er sådan lidt, hvad der lige er. Altså, der skal man være heldig. Så men jeg håber, jeg ved godt, at Morph er enchanted, men hvis den ikke kommer, så kommer den ikke. Prince Eric. Og en Genie. Og Super Rare Sheriff. Den er meget flot. Så hvis der ikke kommer en enchanted, så er det fint nok. Men jeg håber stadigvæk på at få. Og jeg mener, den almindelige morph, den er vist bare rare. Så vidt jeg husker. Så, men lad os se, om der er noget. Firebird. Jeg elsker artworket på Firebird. Captain Amelia. Shiftui. Milo Thatch. Strike a good match. Joshua Sweet. Starsky. Wendy Darling. Scrooge McDuck. Nice. Madame Medusa. Og en Eeyore i hollow. Nice. Det. Nu har vi hat-trick. Nu har vi simpelthen 3 minier på stribe her. Vi fortsætter. Sådan der. Bestow a gift. Kitty Cloud Kicker. Kida. Della Duck. Devil Manor. Det kan jeg faktisk ikke huske, om jeg har trukket nu. Patch. Raleigh. Scrooge's Top Hat. Der har vi en mere. Vi lægger den lige over til, men altså, jeg beholder helt klart hollow. Så har vi Captain Hook. Ultra Rare Wendy Darling. Og en hollow lille dalmatiner. Ikke det vildeste produs indtil nu, vil jeg sige. Satser på, at vi tager det bedste til sidst. Jeg har ikke mistet håbet endnu. Leder stadigvæk efter en morph. Grammatala. Nottingham. Stitch. Som player med også. Duncan Arch. Boss's Order. Couscous Palace. Wildcat Ranch. Sorcerer's Tower. Rare Ursula. Rare Bell's House. Og en Hollow Pluto. Ja. Fortsætter. Se om vi... Der er 24 pakker i.
har ingen anelse om, hvor langt vi er. Vi prøver at tælle efter den her. Og se, hvad vi ellers får. The Queen. Kid Cloudkicker. Olympus på Bedal er stadigvæk så sjovt, at de har lavet det her ind til et kort. Jeg er vild med det. Altså, det er jo den bedste joke i hele Disney. Dilla Duck. I Will Find My Way. Dalmatian. Top Hat. Robin's Bow. Jolly Roger. Maui as a whale. Audrey. Hollow. Fang. River City. Han er også meget flot. Det er egentlig generelt meget nice. Hvad har vi tilbage her? Og vi har stadigvæk lidt tilbage. Så tager vi lige den her væk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Okay, så er vi halvvejs. Simpelthen. Så burde vi stadigvæk have 2 legendaries, så der skal altså gemme sig et eller andet hernede. Består Gift. Og McDuck Manor. Raoul. Jim Hawkins. Jetsam. Neverland. Queen of Hearts. Dewey. Hvad har vi? Og så fik vi Pongo. Og, Hollow Helga Sinclair. Den er meget flot. Som ultra rare. Den kan også godt komme op og stå. Hun er meget pæn. Når vi nu ikke har nogen andre legendaries at kigge på, så kan vi da kigge på hende. Sygt godt, at der lige kunne ligge en lille morf hernede i. Jeg ved ikke, om jeg har set Treasure Island, men hvad hedder den? Skatteplaneten. Den altså, morf er bare cute. Så nuttet. Queen. Ursula. Slightly. Robin Hood. As rare. Gyroscope. Og en Milo Thatch. Hello. Yes. Stadigvæk ikke rigtig det store udbytte. Det må virkelig være godt det sidste her, vi har tilbage. Siden der ikke rigtig er noget endnu. Vi håber stadig. Pua! Waldor. Your Stitch. Milo Thatch. Sådan der. Peter Pan. Skal jeg huske at gøre det rigtigt? Boss Soda. Simba. Calls Me. Smell Talisman. And then everyone can Zeus. Sorcerer Hat. Den har jeg også set i Enchanted. Og Common Repair. Diablo. Pluto. Kida. Jeg vil altså gerne snart se min morf. Så his. Nice. Has my heart. Let's did effort. Hey. Heart of Atlantis. Hades. Nice. Og en common Mr. Snoops. 5 pakker endnu. Der skal som udgangspunkt ligge 2 legendary. Pluto, Baboon, Jim Hawkins, Airfoil, Kida, Bloomheart, Wildcat, Got a Dream, Moana, Rafiki, and Moana. Hollow. Tre pakker tilbage. Magic Broom, King Louis, Robin Hood, Kangamoa, Will Find My Way, He Has Been Hurt, Rolly, Lithos. Gemmer stadigvæk de der titaner, selvom jeg har et par stykker af dem efterhånden. Loki, og Simba, og Cubby. Nå, 2 grislinger tilbage. Ligger der en morf? Ligger der nogle legendaries? Jeg håber i hvert fald på en mere legendary. Jeg synes, det er sådan lidt sølle. Louis. Sismosuit. Milo Thatch. Jetsam. Mr. Snoops.
Mr. Gog og Couscous Palace. Her er en rare. Maurice Fishhook. Oj! Legendary! Hydra. Den er faktisk også på vej til mig. Den har jeg også byttet mig til. Men skidt nu med det. Vi lægger den over i Hercules-bunken. Nå. Så skal den sidste Legendary ligge her i. Eller en Enchanted. Jeg tager en af hver. Jeg skal nok sætte den der Hydra i noget pænt lige om lidt. Azul, Webby, Sahis, Orwell, 99 Puppies, Nala, Magica Dispel, en Morph, nej, det var Peter Pan. Kidam! Så vi fik den sidste. Og Forbidden Mountain. Der var de heldige. Der var lige præcis 4. Men ingen Morph. Morph er rare, så den burde findes. Og vi har heller ikke fået nogen Enchanted. Det havde jeg ikke regnet med heller. Men udbyttet ser således ud. Og så er der selvfølgelig også en masse Ultra Rares, hvilket også er helt fint. Lad os lige få det her væk. Og det var det. Så fik vi også åbnet sådan en.